Ja, der skete jo det, at jeg kom ind i UltraStyrken. Så skulle jeg jo synge min sang, og så blev jeg interviewet. Og så bagefter, så var der så autografer lige her. Og så var der sådan 85 børn, der gerne ville have taget billede med mig og autografer. Så starter vi lige her. Er der nogen, der vil... Skal jeg ikke give nogen anden derud, så kan du tage nogle billeder? Yeah. Hvad? Tager du lige et par stykker af? Det her er min første autograf. Så kan I lige sende det til en anden, ikke? Det, det var ret sjovt. Det havde jeg aldrig helt prøvet før, så det skal man nok lige vende sig lidt til. Så det er sådan en rigtig krølle med en stjerne. Det er sådan efter, ligger ned, og så en krølle som en stjerne. Vi vidste godt, at vi ville møde hende herinde, men det er også fedt på samme måde at møde sådan kendt, faktisk. Og igen, du har betalt det. Yeah, sådan. Nu skal det ske det, at jeg bliver kørt hjem. Og så tror jeg bare, at jeg skal slappe lidt af i bilen.